Filmer du? Ja. Jeg må ikke være rigtig klog. Nej. Det synes jeg bare overhovedet ikke, det er sjovt, det der. Hop nu i. Nej, det er jo stivkoldt! Ja, vi andre vi hopper i. Svømmer over på den anden. Prøv at springe i stedet for det, som vi gjorde. Spring i og op igen. Tæl til 3. 1. Peder, du tæller ned fra 3, så hopper jeg. 3, 2, Tænk realistisk, din knolderkok. 3, 2, 1, nu! Okay, Kasper, kom nu. go! Nej! Der er sgu da dybt, Kasper. Var det koldt? For satan, det er koldt. Turn off the camera, please.